Her er en lille film omkring Iskra R9000 møllen, vi lige har fået opsat her i juni 2011. Den er utrolig lydsvag. Som man nok kan fornemme, så er det træerne, der støjer mest her, og ikke møllen. En smart op på den mølle her gør, at den er meget nem at servicere, da man monterer lige 2 hydraulik stempler her, og så vipper den lige omkring punktet her, og så kommer ned i en god arbejdshøjde, hvor man lige kan servicere den, og så rejser man den igen. Det gør, at den er utrolig billig i servicering. Fra møllen går der et elkabel, jeg har fået gravet ned her. Jeg stak græsset af i en bane og rullede græsset sammen. Og lagde kablet ned og dækkede det hele til igen. Rullede græsset ud, så der er stort set ikke noget at se mere her. Efter 2 små måneder. Strømmen den føres ind her i vores teknikrum, hvor varmepumpen står herovre til venstre til vores jordvarmeanlæg med varmvandsbeholder her ved siden af, og alt sammen er strømmen ude for møllen af føres op igennem røret her op til eltavlen med de 2 røde inverter øverst. Man har valgt her at dele det op i 2, da det er mere effektivt end at have 1. Og den lille boks her er en produktionstavle, så man hele tiden kan følge med i, hvad møllen den producerer. Det fører så alt sammen over i elværkets tæller her. Den tæller dog ikke baglæns, da den er digital, men man kan under nogle menuer gå ind og aflæse, hvad den trækker fra og lægger til, så man har et regnskab hele tiden. Kan dog også aflæses via computeren. Men som sagt alt sammen samlet op på den her pæne tavle her. Det var lidt omkring møllen her hos os, som vi er yderst tilfredse med.